7. januar afholdtes den sædvanlige nytårsparole i Horsens Kommunes service og beredskab. Fast brandpersonale og deltidsbrandmænd samt frivillige mødte frem. Desuden var der pensionister fra området og inviterede gæster fra samarbejdspartnere. 2016 har været det første i en ny organisation, hvor et fælles beredskab for Horsens og Hedensted kommuner har været myndigheden, mens Horsens Kommunes service og beredskab har været ansat til at udføre de praktiske opgaver. Og sådan skal det også være i 2017. Men fra 2018 er situationen mere usikker, da opgaven med brandslukning og øvrige beredskabsopgaver skal i udbud. Det nye fælles beredskab for de to kommuner har fået navnet Sydøstjyllands Brandvæsen, og dets beredskabsdirektør Dennis Ottesen forberedte i sit indlæg forsamlingen på, hvad der forestår. På det operative område, så kan jeg afsløre, at du får en mail på tirsdag. Og i den mail, der står der, at Sydøstjyllands Brandvæsen leder efter potentielle leverandører til brandslukning fra 2018 og 10 år frem. Vi har bestyrelsesmøde den 23. januar, hvor vi sådan for alvor skal begynde at snakke proces og indhold i udbud. Men vi begynder allerede nu at annoncere efter de potentielle bydere, der må være. Og der har jeg store forventninger til også at se en mail fra jer. Med tilkendegivelse af en lyst til at være med endnu. Som sagt, selve udbuddet det vil blive offentliggjort senere, og det kommer til at fungere på den måde, at modsat vores køretøjer, som alle kan gå ind og finde på nettet, så er det kun dem, som tilkendegiver, at de er interesserede, der vil blive tilsendt materiale. Så det er op til jer, når I kommer til at se det materiale eller ej. Chefen for Horsens Kommunes service og beredskab, Jørgen Brock, var helt kontant i sin replik. Og jeg kan bekræfte, at vi er interesseret i at modtage materialet. Jeg skal høre. Der er tradition for fotografering af brandpersonalet forud for parolen. Borgmester Peter Sørensen talte som formand for Beredskabskommissionen. I har leveret i det her år, der er gået. For 2016 det har vi budt på rigtig mange nye udfordringer for jer alle i service og beredskabet og brandvæsenet. Året var således det første år, hvor I skulle fungere i den her nye rolle som leverandør og partner til Sydøstjyllands Brandvæsen. En rolle, som jeg ved, kræver tilvænning. En tilvænning, som ikke bare er sket hen over natten. At fungere i en rolle som leverandør kan jo også betyde, at der er store beslutninger, som skal og vil blive truffet i en større sammenhæng end lokalt bare her hos jer. Men jeg ved, at der undervejs har været inviteret indenfor, og jeg ved, at I har deltaget endog særdeles aktivt i det arbejde, der er udført, og de beslutninger, som der er truffet. Beredskabsforbundets musikkorps sørgede for musikunderholdning i forbindelse med parolen. Det er sådan ikke første gang, vi holder nytårsparole her i Horsens, hvor vi i service og beredskab er entreprenører og ikke også myndighed. Myndighedsdelen af beredskabet ligger som kendt nu hos Sydøstjyllands Brandvæsen, som også ved årsskiftet kunne fejre sin 1-års fødselsdag. Beredskabsmester Mik Elstrøm, der har den operative ledelse af beredskabsopgaverne, fortalte om, hvordan man havde løst tingene i 2016. En jævn blanding igen af dem, vi har hvert år. Containerbrænde, bilbrænde, lejligheder, villa-rækkehus, havehus, etageejendom osv. De fleste forholdsvis hurtigt overstået.
Og en del, der selvfølgelig trækker det ud. Vi blev forskånet for de helt store. Der var et par stykker af de halvstore. Og hvis der skal fremhæves nogen, så er det branden i en motorcykelklub, som vores nye direktør Dennis havde æren af. Lige en enkelt mere skal nævnes. Som året gik, så det ud til, at vi igen i år skulle slippe for dødsbrænde. Men desværre måtte vi sidste år notere enkelt. En ældre dame omkom under en brand 29. december på Borgmestervej. Altid trist og tragisk for dem, det går ud over. Og også en oplevelse, man helst vil være foruden som brandmand. Men det er jo igen et vilkår i jobbet, og det tager selvfølgelig med og håndterer på professionel vis. Der er heldigvis langt imellem. Det var brandmand. Redningsdelen har brugt på lidt af hvert. Bred spekter. 5 indsatser med båd, hvor vi har hentet nødstede på land. Og derudover en bred vifte af frigørelsesopgaver. Lige fra en finger fastklemt i rørmaskinen, en mand fastklemt i hævesælgebordet, større og mindre trafikuheld, og helt op til frigørelse og udtrækning af 200 grise fra en vældet svinetransport. Derudover var der en opgave til liften, også lidt i en anderledes afdeling. Vi hentede en kioskrøver, eller en formodet kioskrøver, nede fra taget. Han havde været så dårligt som vildt, at han var flygtet op på taget og kunne ikke selv komme ned, så vi assisterede politiet med at hjælpe ham med. Lidt senere på året, næsten samme chance, dengang en kæreste, der var flygtet fra skænderi op på taget, og ikke selv kunne komme ned i mur, så vi er glade for at komme ned i en kioskrøver. Så ja, vi har været vidt omkring i vores opgavesæt. Alt er blevet løst til UG. Og det er Søren Tømmerby Olesen. Traditionen tro blev der uddelt hæderstegn for 25, 20 og 10 års tjeneste.